Er det en joke? Vi har trukket i dag til eksamen. Skolen. Ja. Ja. Jeg var rigtig glad, da jeg vågnede. Optimist, klar, så hopper vi ud af sengen. Vi er klar. Vi skal trække i dag, og vi krydser fingrene. Stop lige med det. Hvad er det? Nå. Men ja, vi kommer ind i skolen, og vi skal trække. Vi har tysk, vi skal trække i tysktimen. De kommer ind, de der mennesker. Så siger de, at der er et mundtligt fag og et skriftligt fag. Ej, nu går jeg herfra. Jeg er så sur. Ja, de siger, at der er et mundtligt fag og et skriftligt fag. Godt, fair nok. Vi beder om det første skriftlige fag. Eller vi beder om det skriftlige fag først. Fag først. Skriftligt tysk. Nå! Fedt. Åh. Det kunne have været værre, men det er fandme ikke fedt. Tysk og mig. Jeg er ikke så til tysk. Jeg bruger tysk til det, når vi skal have en sodavand ved grænsen, og der snakker de dansk. Så hvad skal man bruge tysk til? Godt nok. Altså, fint nok. Det kunne have været værre, siger vi så. Mundtligt tysk. Wow. Prøv at tænke, hvis jeg trukket det. Fuck. Nå. Så ved vi godt, at når vi har trukket skriftligt tysk, kan vi ikke komme op med mundtligt tysk. Det er godt. Så er der det her mundtlige fag, vi skal have svar på nu. Og ja, han siger så, at der var det her mundtlige fag. Og ja, det her mundtlige fag, det er sådan lidt praktisk. Hvad? Praktisk? Der er kun et fag, der kan være praktisk. I skal op i idræt. Undskyld, hvad? Idræt! Jeg er nok den sureste 9. klasse, du kan finde på den her planet. Vi skal op i idræt. Jeg er ingen sportsudøver, jeg fatter ikke en skid af idræt, og vi har ikke lavet dispositionen færdig. Den skal afleveres på mandag, og vi skal lave teori, og vi har ikke teori. Vi har 3 forskellige lærere på min skole, fordi der er nogen, der er droppet ud, og så er der nogen, der ikke gad at have os mere, og så skal vi have en anden ny, som vi har nu, og vi fatter hat. Og vi skal kun flikflak for at få 10, for har vi fået at vide. En flikflak! Hallo? Tror I, de her... Jeg kan ikke engang få dem op til... Jeg har lyst til at græde. Det er det værste, der kunne ske. Det var, vi skulle op i idræt, og det kommer vi. Yes, jeg ser optimistisk på det. Nej! Jeg vil ikke lære. Så ja. Men ja. Jeg skal til Skarle Pleasure-koncert i aften, og det er fantastisk. Jeg glæder mig helt vildt, og det er det, der ligesom er opturen på min fredag i dag. Jeg havde virkelig håbet på, at vi ville trække et eller andet nice, men det gjorde vi ikke, så. Træk idræt. Så hele næste uge skal vi lave idræt og have idrætstøj med hver dag, jeg slår koldbøtter. Yay! Yay! Yeah! Jeg ved ikke, om I kan forestille jer det, men mig på en fodboldbane, eller på en volleyballbane, eller på en idrætshal. Jeg kan ikke løbe. Mit ene ben er længere end det andet. Jeg er ikke skabt til at lave dyrke motion. Men ja, nu skal vi op i eksamen. En time, kan jeg godt sige. Ja, en time. Redskabsgymnastik har vi trukket også. Godt. Nice. Men ja, jeg tænkte, jeg bare lige ville dele det med. Jeg føler med, at hvis I også har trukket idræt eller mundtligt tysk. Men idræt, det er nok det værste, man kan trække for vores vedkommende. Og jeg har trukket det, og det kunne ikke... Vi er den eneste klasse, der har trukket det ud af 3. Så. Heldige os. Men ja... God weekend! Jeg elsker jer så meget. Jeg har bare brug for det her ud, og jeg føler med jer, der har trukket noget lort, hvis jeg har trukket noget lort, fordi noget pis. Hold kæft, mand. Men ja, nogle gange bliver man bare nødt til at tage tingene, som det kommer, og tage det som en udfordring. Min bare røv, mand. Nå. Men vi ses i hvert fald. Kys. Love you. Hej!